Mit navn er Julie Falk, og vi står i min udstilling News. News betyder 2 ting. Det betyder aktuel information, og så betyder det også i denne her kontekst nye arbejder eller nye værker. Og lige præcis det sted, at noget måske har 2 betydninger, er sådan et meget godt eksempel på, hvordan jeg egentlig godt kan lide at arbejde. Her vil det så være tilfældet, at jeg ligesom forhandler måske lidt et sprogligt system, og den her forhandling af systemer er generelt en måde, jeg godt kan lide at tænke formgivning på. Jeg tror nærmest her, at titelbegrebet eller udstillingen, den kan jo sådan file sig ned midt imellem begge betydninger, og derfor også lidt file sig ned i et sprogligt system. Og det, at det ligesom udfordrer det, er lidt en væsentlig pointe. Jeg tror, jeg prøver at udfordre nogle af de systemer, vi omgiver os med, om det så sådan er sprog eller tid, eller vores opfattelse af, hvad arbejde for eksempel er. Jeg arbejder lidt fra en position, hvor jeg er optaget af at prøve at forstå både det, jeg har og det, jeg ikke har, som en ressource. Det er ligesom et forsøg på at annullere en eller anden dialektrisk materialisme, som jeg er jo lidt jeg er optaget af at prøve at introducere her blandt nogle af de her forskellige serier, der er i udstillingen. Her står vi jo i et rum med en serie af nogle rørskulpturer, som ikke er en ny serie, men en gentagelse af en serie. Og allerede der tror jeg godt, man kan læne sig lidt ind i en forståelse af sådan, ideen om, hvad der er nyt, allerede bliver sådan reguleret lidt på. Det her, det er en serie, der er startet for 3 år siden, og nu er det så 3. gang, jeg faktisk gentager den på en ret, altså jeg ved ikke om subtil er det rigtige ord, men en ret afdæmpet facon. Og i den her omgang, der er det, der er nyt ved den, er faktisk bare, at de har fået en ny farve, og nogle af rørene er blevet sådan hængt op på væggen i 40 cm højde. Så det er der accelerationen ligesom finder sted. Værkerne er ligesom kendetegnet af, at de har ligget uden foran mit studie, så de sådan er mere blevet lavet gennem al den tid, jeg ikke rigtig har været der. Så det er sådan omstændigheder udefra, der ligesom har formgivet, og som sagt mit fravær. Så den her aktive idé om at formgive med vores hænder er ligesom ikke den, der er allermest til stede. Efter de så har ligget udenfor, så har jeg så taget dem ind og ligesom renoveret dem, fordi de er lavet af pap, de her rørs kerner, så kollapser de og deformerer. Så min rolle i det har ligesom været at forlænge den levetid ved at renovere dem, lidt ved at lappe dem nogle steder, hvis de er gået i stykker, lakere eller male dem. Og det er sådan ligesom sket på lidt forskellige faconer, så nogle er blevet repareret lidt mere end andre. Men de har ligesom gennemgået samme system alle sammen. Og til den her udstilling, så er titlen faktisk også blevet renoveret lidt, kan man sige, da jeg også har fjernet deres tidligere titel og givet dem nogle nye, nærmest koder i stedet for. Før hed de Everything Evaporate, og nu er titlen blevet destilleret ned til bare at være E.E, efterfulgt af nogle talkoder, som man så kan spørge om det er nogle tilfældige koder, eller det er nogle koder, der kommer ud af et større system. Jeg synes, det er vigtigt, at titlen er blevet fjernet, fordi den her tilbagetrækning, eller den her måde at formgive med sådan en subtraktion på, er sådan ret karakteriserende for mit arbejde. Så det er ligesom også at kunne smide det ind i en titel, synes jeg er sådan faktisk vigtigt, eller nærmest også lidt generøst. Fordi så man ligesom gennem ord allerede kan introducere, hvad kernen er måske for nogle af tingene, der ellers er ret sådan kerneløse, må man sige, ikke? Men i deres sådan krop. Paprørene kommer fra, jeg synes, denne her udstilling er ret meget præget af et fravær, som jeg ikke kan finde ud af, om jeg sådan lidt forstyrrer ved at fortælle det, jeg nu gør. men den tvivl må vi ligesom finde ud af, hvad er, også fordi der var faktisk en ret klog kvinde, der på et tidspunkt skrev, at tvivl er det, der sådan giver den enkelte gestus et hjerte.
Så det kan være, at den er vigtig lige nu her også. Men om ikke andet, så rørene kommer fra en fabrik, der laver rør til fyrværkeri, hvor jeg så har fået lov til at lave dem i de her store formater, fordi der kommer ikke så store rør til fyrværkeri. Men det er ligesom for at prøve at understrege de her rørs krop, hvor jeg ligesom i princippet jo lidt har approprieret sådan, den natur, fyrværkerirøret har, at de bliver efterladt ude på gaden, de smatter og deformerer. Og bliver det modsatte af en eller anden sådan potentiel eller sådan statisk energi, men faktisk mere det modsatte. Og jeg blev optaget af de her rør oprindeligt, fordi at jeg selv der var en jeg oplevede en spejling i det at være fysisk med mig og de her rør på et tidspunkt, hvor mange af mine nerver begyndte at dø, og man mister sine nerver som en bivirkning af kemoterapi. Og nervedød, det er ret specielt, fordi man kan mærke, at de forsvinder. Og det kan man så mærke ved, at du for eksempel i dine fødder og ben, kan du ikke mærke, at du går på jorden, fordi du ligesom, det føles som en citron, og sådan er det også lidt med dine hænder. Så du føler dig sådan citrende, men ikke konkret. Og din krop bliver meget hurtigt til sådan et form for hylster i sådan en oplevelse. Og det kunne jeg bedst beskrive, tror jeg, ved de her fyrværkerirør. Og på den måde var det på et tidspunkt et aktuelt billede at arbejde med. Og det var der serien også første gang ligesom startede. Og fordi jeg brugte størstedelen af min tid på et hospital, så var det en ret smart måde også sådan at fortsat kunne være i en arbejdende funktion ved faktisk at lade nogle andre gøre arbejdet for mig, netop bare regn, vejr og vind. Og det var ligesom her, den form for formgivning første gang blev introduceret i mit arbejde. Og som jeg så sådan har fortsat. Selvom jeg ikke bruger lige så meget tid på hospitalet mere, så den her ret prekære position er stadig ret præsent i sådan et kunstnerliv. Og det kommer ligesom med nogle erfaringer, som jeg ikke rigtig sådan helt har fundet ud af at slippe. Men som jeg også tror er vigtige at sådan, insistere lidt på. Jeg tror, at ligningen for det, jeg lidt laver, består af sådan subtraktion eller en eller anden form for tilbagetrækkelse, værdi, tid og volumen. Og den ligning kan blive sådan til et billede som det her. Ja. Altså man kan være heldig at få dem tilbage, og mine er begyndt at komme tilbage. Men altså, det betyder også, at det er sådan lidt ligesom, forestil dig, at du graver rundt i en taske, og du leder efter dine nøgler med dine hænder, som man jo gør hele tiden. Men så går der ret lang tid, og du er i tvivl om du overhovedet har lagt nøglerne der ned, men så finder du ud af, at det faktisk er, fordi du ikke kan mærke, hvad du leder efter, eller føle dig frem til det. Din forbindelse til sådan, dine omgivelser, den er ligesom vildt reduceret. Jamen, så begynder man jo at føle sig sådan mere intakt og helt igen. Lige så meget som sådan en kræftdiagnose sådan går ind og sådan splitter dit liv ad, så er der også ret mange af de her måder, vi sådan behandler det på, der splitter dig ad. Også bare i bivirkninger, så også i denne her oplevelse af at være fysisk. Så det hele falder bare ligesom lidt fra hinanden. Det er som om, jo længere væk man kommer fra behandlingen, jo mere bliver sådan, man lidt intakt igen, både sådan i det store hele, men også i oplevelsen af hænder og fødder, for eksempel. Det slutter ligesom den der citron indstilles, og du kan begynde at mærke ting igen. Du kan mærke sådan, dit hår, og du taber ikke ting hele tiden. Du får din føling til omverdenen igen, ikke? Det narrativ har fyldt rigtig meget i mit arbejde, så det har også været virkelig fedt at prøve at sådan kunne reducere det helt ned her. Og faktisk lave en udstilling, der finder sted ret meget i det sted efter, hvor man stadig sådan,
man er måske stadig udmattet, man er stadig træt, og sådan tingenes tilstand, og resten af verden er også udmattet. Der er en timing, hvor det er også fedt ikke at skulle forklare det med det, fordi jeg synes, det også handler om alt muligt andet lige pludselig. Og som er sådan noget andet end den forklaring på en eller anden måde. Fordi det er også, eller jeg er ikke helt enig med, at det er forklaringen på alt det, jeg laver. Det vi kigger på er lidt en variation af samme fremgangsmåde. Selvom de ser forskellige ud, så er det bare stoppet på forskellige tidspunkter. De blanke har ligesom bare fået en ekstra gang lak, hvor de matte, eller de har lidt mere fedtet, ikke har fået det. De har ligesom gennemgået det samme, men det der ligesom jo er i øjenfaldene er måske, at de alle sammen er grå. Grå er først og fremmest den farve, pappet har, når pappet er ufarvet, ligesom de er her. Men hvad kan man sige, hvis man tænker farve som et materiale, så er grå faktisk en af de farver, vi ligesom industrielt sprøjtelakerer mest med i dag. Så det er også sådan et ret godt billede på den verden, vi omgiver os lige nu, og sådan er pakket ind i, og sådan måske også er tynget af. Man kan også spørge om, sådan, hvad er det, der bliver produceret mest af i dag? Er det måske så i virkeligheden bare sådan noget droner, missiler, fitnessmaskiner, elektronik, you name it. Altså, måske er det et meget godt bud på, hvad verden er optaget af, og hvad vi sådan indretter os med, ikke? Eller hospitaler selvfølgelig, ikke? Eller sådan, det er en iagttagelse, som måske sådan strukturelt kan fortælle os ret meget om, hvordan verden ser ud sådan lige nu. Og så er det også som om, at det er faktorer udefra, der også har sådan både skilt de her rør lidt ad, eller sådan formgivet dem, deformeret dem. Så det er sådan den vægt af verden, giver det mening også at koble den til en eller anden form for farve, tror jeg. Det er en kjole, der er blevet delt i to, så det er sådan en super slidt, hvad kan man sige, udtjent kjole, som er blevet skåret op i 2 dele. På den måde kan man så sige, at den fylder dobbelt så meget, og den kan også indtage et rum meget mere effektivt. Den er jo ligesom blevet optimeret i sin ydeevne, men er samtidig heller ikke helt i sin oprindelige form. Så det er ligesom det, den måske lidt har givet afkald på. Hvorefter så den er ligesom fået lagt et stykke plastik hen over sig, så den ligesom bliver. Det startede lidt med, at sådan, der var en skrædder, der sådan ikke gad at reparere på den mere. Og så synes jeg, at denne her udtjente krop lige pludselig fik en relevans for noget, der kunne blive til et potentielt arbejde i stedet for. Jeg føler, at begge af værkerne relaterer sig til en krop. Begge værker ligger ned. Der er ingen af dem, der står op, eller sådan kommer i en oprejst version af sig selv. Og det tror jeg er sådan, en fællesnævner, der også kommer med ret meget information. Så det er det modsatte af en eller anden form for statisk energi. Jeg tror, at det de begge to er jo sådan værker, der godt vil snakke lidt om kunsten og individets præmisser. Så på den måde relaterer det sig til ting uden for dem selv. Fordi de også gerne vil tale om, sådan, hvordan vi laver kunst, og hvad rammerne for det er. Eller ens arbejde, hvilket jo så i tilfældet her er skulptur. Jeg tror også, det med ligesom at give noget en overflade, det er også lidt en måde at tænke sådan skulpturel produktion på. At lige så snart du ligesom lakerer noget, eller omslutter noget med en ny overflade, så bliver det til noget. Så er det måske også en måde at tale sådan skulpturel syntakse på, bare sådan helt formgivningsmæssigt. Men materialet bliver kontrolleret. Det gør jo i hvert fald, at den ikke flytter sig nogen sted. Ja, fordi det er ligesom at holde noget fast i en position, eller sådan arkivere, er jo også at kontrollere.
Men jeg tror netop også, at det er det, den også lidt diskuterer, faktisk. Måske begge dele, ikke? Værket hedder jo også Free. Så det vil jo virkelig gerne snakke om en eller anden form for uregerlighed, eller sådan ubegrænsethed. Og denne her sådan også potentielle endeløse måde at kunne lave kunst på. Samtidig med, at det også er et billede af noget, der bliver holdt nede. Denne her overflade skærmer den også, fordi det er jo svært at se, hvad der er under, fordi plastikken ligesom sådan forskyder lyset. Det er dermed også svært at fotografere den og dokumentere den. Så den værner også lidt om det, vi kigger på faktisk, ikke? Så den har nogle beskyttende sådan, egenskaber også. Jeg var ret glad for den. Jeg brugte den til alt. Det var en uniform, og det tror jeg meget, eller sådan generelt klæder af for mange af os, ikke? Noget, der sådan virker godt til mange omstændigheder. Ja. Og ja, det her værk er lavet af nogle gamle værker. Den her serie har ligesom mistet sin status til kunst, fordi den ligesom var en skulptur, der omgav et kunstmagasin. Det kunstmagasin findes ikke mere, og dermed så har det her værk også lidt mistet sin status som kunstværk. Det har så sådan stået i min kælder i ret lang tid. Både sådan, jeg har skiftet lidt farve, og ligesom også blevet formgivet ret meget af et liv i en papkasse i en kælder, ikke? Den suspenderede krop har ligesom været den primære skabende kraft for det her værk, som nu ligesom er blevet puttet ind i en akryl udstillingsmontre og placeret her på bordet fra Nikolaj Slager. Og blevet til et nyt værk, og derfor bærer det også titlen Neo, fordi det ligesom bærer den diskussion. En skulptur af krop, en skulptur af masse. Men samtidig så er den jo også et sådan suspenderet værk i sig selv, så på den måde bliver det også sådan et en-til-en billede af, hvordan det ser ud. Den form kommer ligesom bare fra en kasse. De har været sådan mast ned i, og den er så blevet oversat til sådan en udstillingsmontre, ligesom for os at ekkoe sådan en udstillingslogik, fordi det er det, vi laver. Så det er sådan en måde at snakke kunstproduktion på. Det her kasserede materiale, alle tingene jo lidt er lavet af, det giver også bare sådan nogle rigtig mange muligheder, og rigtig mange sådan endeløse muligheder, som er noget, der findes rigtig meget gennemgående i de ting, der også er i den her udstilling. Fordi det egentlig handler om, er at vedligeholde en eller anden praksis i mit arbejde, tror jeg. Og det kommer så i ret mange forskellige udtryk. Især fordi det også er sådan en eller anden meget åbenlys og ærlig måde at forhandle kunsten og dens rammer. Mange af værkerne, vi har kigget på nu, de har jo det tilfælde, at de faktisk alle sammen er repareret eller sådan genudgivet, eller sådan at kopiere af sig selv, eller har fået en ny form for overflade, der lidt sådan forlænger et levetid. Den her forsyningskæde er jo sådan lidt endeløs, og det er en måde at prøve at insistere på at sådan forhandle det, jeg har og det, jeg ikke har, som en ressource. Og det er en måde, jeg er optaget af at tænke formgivning og praksis på, fordi kunst skal være generativ og ikke handle om sådan egne begrænsninger. Så det er en måde at også tænke praksis som noget, der kan finde sted alle vegne, og samtidig også lidt sådan udfordre vores sådan krav til aktivitet og synlighed, ved egentlig at insistere på at gentagelser og appropriationer, og sådan, måske også bare dekonstruktioner af sådan af ting af sådan skabende kræfter. Ja.